Welcome to the Danish Content Marketing Liga podcast, a podcast where you'll learn how to build traffic, leads, and your brand simply by delighting your customers with relevant and valuable content. Now, let's get started. Hej og velkommen til det andet afsnit af Content Marketing Liga podcastet. Og jeg har i dag, og igen i dag, Anders Saustrup med mig. Det har du, Mikkel, ja. Hej Anders, og vi skal snakke om et rigtig spændende emne i dag. Ja, vi skal snakke om et emne, som er det helt grundlæggende, når vi taler om indholdsmarkedsføring eller content marketing. Og det er emnet med at skrive artikler, og mere specifikt, hvilke artikler, der skal skrives. Da vi i afsnit 1 talte om indholdsmarkedsføring, der talte vi jo om, at der er 3 niveauer, og lytteopgaven bestod faktisk i at tænke lidt over, hvor man er henne på de her 3 niveauer. Altså har man sine gode artikler på plads, mangler man at få dem pakket ind, eller mangler man at få dem markedsført. Og det vi gør i dag, og som også ender ud i en lytteopgave, det er at starte med at tale om, hvis vi skal have produceret de her grundlæggende artikler inden for content marketing, hvordan starter vi så den proces? Hvad for nogle artikler er det, vi skal skrive? Og der har du, Mikkel, jo en masse erfaring i det her område, og det bliver spændende at høre, hvordan du anbefaler, at man griber den her proces an, hvordan man får valgt, hvilke artikler, der skal skrives i bund og grund. Ja, jeg ser rigtig mange, der gerne vil i gang med det, og de kommer der aldrig rigtigt. Nogle de laver måske en lille indsats, og så får de ikke noget resultat ud af det, og så går det ud i vandet. Så jeg vil sige, først og fremmest så erkend, at det her det er en proces, der tager tid. Vores podcast kan helt sikkert hjælpe dig med at komme i gang, men det kræver virkelig, at du indstiller dig selv på, at du skal producere det her indhold. Og præcis, ja. Og jeg skulle til at sige, at det vi gør her, det er også med lytteopgaven, det er egentlig, at vi giver dig en mulighed for at prøve det af med en ret lille bid, men så du kommer i gang og kan begynde at se nogle resultater, og derefter tage stilling til, hvor meget du skal investere i det fremad. Kan man ikke sige det sådan? Det kan man sagtens, og jeg vil så også opfordre til, at hvis du har nogle spørgsmål til det her afsnit specifikt, så kan du skrive til os inde på Google Plus eller på vores blog med de problemstillinger, du konkret sidder med. Det kan jo være det relevant for et senere podcast. Men i hvert fald for det her podcast, der vil jeg sige, der vil vi tage fat på de emner. Hvor finder vi ud af, hvad for noget indhold du egentlig skal til at producere? Og der kan man jo tage lidt fat på, hvordan jeg selv arbejder. I starten, der gik jeg faktisk bare i gang. Jeg havde bare lyttet til alle de spørgsmål, jeg havde fået, og så på baggrund af min hukommelse af, hvad kunderne spurgte om, for eksempel varmer en biopejs, så tænkte jeg, det er hvad jeg skriver en artikel om. Nu arbejder jeg på den måde, at jeg har en lang liste over titler, som jo er spørgsmål, jeg får af kunderne, sådan så jeg hele tiden har noget at tage fat på og skrive og udvikle. Og det er en rigtig effektiv måde at have det på, fordi så løber man aldrig tør for emner, og jeg tror, du kommer til at genkende til det her på et eller andet tidspunkt, at som man begynder at producere noget af det her indhold, så får man flere idéer til, hvad man også burde skrive, hvad man også burde gøre. Så det du gør, Mikkel, det er, at du grundlæggende set finder ud af, hvad det er, kunderne spørger om, yes. Og så tager du de spørgsmål og laver dem til overskrifter, eller? Ja, lige præcis. Det er simpelthen overskriften, og det bliver jo en meget specifik stykke indhold, og det betyder jo også, at hvis der netop er en, der søger på det her, det kan være, hvordan laver man det bedste espresso shot, eller hvor meget varmer en biopejs, men så bliver det titlen på indholdet, og så adresserer indholdet selvfølgelig det spørgsmål og den titel. Og hvad ville der ske, hvis man gjorde det modsatte her, nær sagt, hvis man sagde, okay, jeg ved, at folk spørger, hvor meget varmer en biopejs, så skriver jeg en artikel, der hedder, så meget varmer en biopejs. Hvorfor virker det mindre godt end det andet? Jamen det er jo fordi folk, de søger jo ikke på så meget varmere end biopejs. Når folk de går til Google, så søger de jo specifikt på det spørgsmål, de har. Og Google ser jo hver dag længere søgerfraser. Og det er også den erfaring, jeg har. Nu kan man sige, jeg kan ikke se så meget data mere i Google Analytics, men de gamle data på søger, jeg har, der kan jeg se, at folk de faktisk specifikt søger med 3, 4, 5, 6 ord på mange af de stykker indhold, de finder. Og de formulerer det tit som et spørgsmål, ikke? Det gør de nemlig, og de bruger endda også spørgsmålstegn, hvilket er lidt overraskende. Det er egentlig ikke rigtig behøver at gøre det i søgefrasen, men det gør de, og det er bare en naturlig måde. Det svarer lidt til, hvis man skulle spørge på Facebook, så vil man jo også gøre det på den måde. Selvfølgelig kan man godt søge
på Google efter BioPejs varme, og så se, hvad der kommer. Men det er jo klart, jo mere specifik man er med sin søgning, jo højere er sandsynligheden for at få de helt rigtige resultater. Det er jo det, den søgende gerne vil have. Ja. Men for så at komme i gang med at finde nogle af de her spørgsmål og emner, det du skal gøre allerførst, det er at have øjne og ører åbne. Hvis du allerede har en masse kunder, så vil jeg opfordre dig til at gå ind og åbne din e-mail-klient. Hvis du har en kontaktformular, så kan det være, at du får den e-mail sendt ind fra en bestemt afsender, for eksempel hedder min kontaktsnabel af BioBurn. Så vil jeg søge på den, og så vil jeg gennemgå de seneste 50 beskeder, jeg har fået. Og simpelthen bare læse dem igennem og se, hvad er det, de spørger om i hver enkelt e-mail. Og så kan du have en notesblok klar, du kan bruge et Excel-ark, det er sådan set lidt lige meget, hvad du bruger. Bare du har noget, du holder en liste over, sådan, som virker for dig. Jeg selv bruger Evernote, og når jeg ser der noget, der går igen, så skriver jeg det ind i Evernote. Der var et spørgsmål her, hvor lang tid brænder en BioPejs? Den skriver vi ind, den er relevant. Og så bygger man stille og roligt en liste op der. Hvis det er sådan, så du ikke har nogen kunder endnu, eller du ikke lige kan få kigget alle de her e-mails igennem relativt nemt og overskueligt, så kan du også gøre det, at du har en notesblok liggende lige ved siden af telefonen, og hver gang den ringer, så lytter du selvfølgelig, og når der kommer et relevant spørgsmål, så skriver du det lige ned på notesblokken. Du kan også gøre det bagefter, hvis det bliver for meget. Og på den måde, der kan du bygge en god liste op, og det der er hele omdrejningspunktet her er jo, hvad er det dine kunder specifikt har behov for af information. Det er det stykke indhold, du målrettet bør gå efter, fordi det er jo noget, de som oftest har brug for i en salgsproces. Præcis, ja. Og hvad gør man, hvor kan man ellers finde den her slags ting? Jamen, hvis du nu ikke har kontakt med kunder, eller du skal starte noget nyt op, eller du bare gerne vil have nogle andre værktøjer, så er der heldigvis flere andre ting, du gør. Der findes et værktøj, der hedder Ubersuggest. Ubersuggest.org kan du gå ind på, og vi skal nok smide et link til det selvfølgelig. Det er grundlæggende set et værktøj, der i dag bliver brugt til søgeordsanalyse, altså finde ud af, hvilke søgeord skal jeg optimere min hjemmeside til. Og det den gør er, at den har en lille søgefelt, hvor du kan indtaste, for eksempel så vil jeg indtaste BioPejs, så vil jeg vælge, at det er for danske søgeresultater, og så trykker man Suggest. Og det den så gør er, at den går over i Google, den taster BioPejs ind, så ser den, hvad for nogle foreslåede søgninger viser Google her. Og så trækker den dem over og viser dem, og det samme gør den så siger den BioPejs mellemrum A, hvilke søgefraser starter med BioPejs mellemrum A, det kan være BioPejs anmeldelser og så videre. Og på den måde kan man få en rigtig lang og nydelig liste over potentielle spørgsmål, og det er præcis det, du bør kigge efter, hvis du vil udnytte den samme strategi, som jeg har gjort ved at hjælpe kunderne. Så vil jeg for eksempel kigge efter, der er nogen, der måske søger på BioPejs sikkerhed, eller BioPejs brændetid, BioPejs opvarmning, og der kan være rigtig mange tilsvarende søgninger, du kan finde på dine produkter. Til selvfølgelig, der er nogle nicher, hvor det, eller ikke nicher, men nogle produktkategorier, hvor det kan være meget svært at finde noget, og så er det måske kunderne er et bedre udgangspunkt end Ubersuggest, men Ubersuggest er et rigtig godt sted at starte. Og det fungerer på den måde, som du siger, at den går over og tager de forslag, som Google kommer med. Og de forslag, som Google kommer med, er baseret på, at der er nogle stykker, der har søgt på det samme, kan man sige, ikke? Præcis. Så hvis det dukker op i Ubersuggest eller i Google som et forslag, jamen, så er det fordi, det er sket nogle gange, at folk har søgt på det her spørgsmål, ikke? Nemlig. Og noget, du måske også kan bemærke ved den her strategi, er, at der er ikke noget med at gå ind og se, hvor stor søgevolumen er der på det her. Fordi med Ubersuggest, der ved man, at der er en vis mængde. Det er ikke altid, at det er særlig meget, men der er en vis mængde. Men når man holder det til noget, der er relevant i en købsproces, så kan man sige, så er det jo lidt lige meget, om det her søgeord bliver brugt 5.000 gange. Fordi altså, du har jo relevante kunder, der sidder og søger på det her. Og der kan 50 om måneden være et helt fint tal at få. Præcis, ja. Et andet sted, man også kan begynde at kigge, som er lidt mere kvalitativ, det kunne være, som jeg gør og begyndt på nu, det er at gå ind på Google og søge på, jeg søger for eksempel selvfølgelig på BioPejs, fordi det er det, jeg sælger, og så filtrerer jeg resultatet. Man kan trykke på søgeværktøjer,
og så vælge debatter. Og man kan sige, at forskellen er her, der kan du se, hvad folk de konkret sidder og skriver, og hvad de snakker om i forhold til produkterne. For eksempel så kan jeg finde et forum, typisk Hestenettet, som jeg tror er det de største forums, eller noget med motorcykler, og så er der en, der spørger, jeg har set lidt på sådan en pejs her, giver de overhovedet noget varme, og er det rigtigt, at de er sindssygt farlige? Og så kan man ud fra det se, hvad er det for nogle punkter, der er relevante i en købsproces. Det er jo bare rimelig godt at vide, men du kan også se, hvordan formulerer de egentlig deres spørgsmål. Og på den måde kan du finde en rigtig god inspiration til, hvad for nogle emner du skal tage fat på, og hvad for nogle emner du skal udvikle. Og det er simpelthen bare at tage det ud, lægge det over i din liste med den overskrift, med det spørgsmål, de stiller. Og så har du noget, du kan udvikle på. Præcis, ja. Og en anden mulighed er selvfølgelig også, og det er, det er altid godt det her med at prøve at sætte sig i kundens sted, ikke? Og jeg synes en anden måde at angribe det på, som man også bør gøre, er simpelthen bare at sætte sig til at spekulere over det her, måske spare med nogle andre om det og sige, men hvis jeg nu skulle ud og købe sådan et produkt her, sådan en pejs for eksempel, hvad ville så være mine bekymringer, hvad ville være mine spørgsmål? Og så bare begynde at tænke over det, og så kan man altid bagefter gå ind og undersøge, om det så også er rigtigt, at der er folk, der bekymrer sig om det. Men altså, det kunne være sådan noget med, hvor stor er den, hvor varm bliver den, hvordan afskærmer man den for børn, kommer der partikelforurening ud af den, og den brænder, og alt muligt mærkeligt, man kunne tænke sig til. Præcis. Som man ville spørge sig selv om, hvis man ikke vidste noget som helst om det. Så det er også en rigtig god øvelse, ligesom at prøve virkelig at komme ind under huden på det her med, hvad er det for nogle overvejelser, kunderne de står med tidligt i processen, inden at de beslutter sig for, at de vil købe sådan en. Helt bestemt, og sådan en brainstorm med et par kollegaer, eller bare en udefrakommende, kan være helt perfekt. Jeg vil dog lige gøre opmærksom på, at man som sælger måske oftest har en meget produktspecifik og industrispecifik kendskab. Ja, og det der kan ske er, at man begynder at bruge en jargon, som kunden ikke er bekendt med. Det kan være nogle farveudtryk, som de egentlig ikke bruger. For eksempel hvis jeg kunne beskrive varme som kilowatt-effekt, men det er der måske ikke nogen kunder, der sidder og søger efter. Og derfor kan det være en god idé at sidde netop og spare med en, som ikke kender til dine produkter, ligesom du gør, for at sørge for, at det bliver formuleret på den måde, som en kunde, der er begyndt at lære dine produkter at kende, vil formulere det. Yes, præcis. Og jeg tror, at du allerede nu, kære lytter, har et par gode værktøjer, du kan give dig i kast med, for at finde nogle titler til det indhold, du skal til at udvikle. Så Anders, er det ikke ved at være tid til, at vi hopper over til lytteopgaven? Jo, lad os tage lytteopgaven. Og lytteopgaven den her uge, det er, at du skal finde, kære lytter, mindst 3 titler til artikler, som du kunne tænke dig at skrive, eller spørgsmål, du kunne tænke dig at besvare, ud fra en eller flere af de her metoder, vi har talt om her i vores korte podcast. Finde en 2-3 ting, som du godt kunne tænke dig at have et stykke indhold om, altså en besvarelse af i bund og grund. Og det behøver ikke at kun at være 3, det kan også være flere, men 3 er helt fint. Vi skal, som vi sagde i starten, bare i gang med processen og få det prøvet af. Så find 3 ting, inden du lytter til det næste podcast, hvor vi går videre i processen. Ja, og så vil jeg lige skyde en sidebemærkning ind. Du behøver ikke at bekymre dig så meget om, hvor mange der søger på det. Så længe du ved, at der er nogen, der spørger om det, så er det relevant. Præcis, men jeg tror, at det var ordene fra i dag. Tak for nu. Tak for nu. Hej. Thanks for listening to the Content Marketing Liga podcast. We hope that you've enjoyed this episode and that you will share your opinion by giving us a review on iTunes. For more episodes, please subscribe to the podcast on iTunes, Stitcher, or sign up at contentmarketingliga.dk.